Ja, jeg starter med at forklare den kemiske. Først har jeg afstemt figur 1, og det starter ved C14H30, parentes L plus O2, parentes C. Og den her er så, nej, og så, hvad nu? Reaktionsfil, C, parentes S, CO, parentes G, plus H2O, parentes G. Og den har afstilling til at blive H14 H30 plus 82 reaktionsfil 30C parentes S plus CO plus 15 H2O parentes G. Og det har jeg gjort ved at sige, at vi skal have 14 C'er på venstre side, og skal have 13 C'er på højre side. For der har du allerede et C foran ved CO. Foran H2 skal du have 15, fordi du har 30 på den venstre side. Og du har 15 plus 1, så derfor skal der være 80 på den anden side. Ja. Og det var en fuldstændig forbrænding. Nej, ufuldstændig forbrænding. Og så har jeg også afstemt figur 2, som er en fuldstændig forbrænding, som kun giver kuldioxid, som er CO2 og vand. Den er så 2C7H16 O plus 21 O2. Og den har afstemt til at blive 14 CO2 plus 16 H2O. Og det har jeg gjort ved at der er så 16H, fordi der er 8 gange 2, og det giver så 16. Og jeg har skrevet 14C, fordi det er 7 gange 2, og det giver 14. Og jeg har skrevet 21O, fordi at... Og så har jeg skrevet 21O, fordi... altså 1O. Og så giver det 5 gange 10, og det giver så 21. Og så har jeg skrevet O, derude af de 21. Jeg har skrevet 2 for, fordi de skal stemme med over på den anden side. Og fordi der også er 7 C'er, og så er det 2 gange 7, og det giver 14. Det er på begge siden. Ja. Og så går jeg videre til den biologiske proces. Og det viser så et kredsløb, og det er den biologiske kredsløb, vi starter med. Det viser så, at vi, altså os og dyrene, udånder en form for CO2, som bliver til fotosyntesen. Det bliver så trukket ned i planterne, som jo også laver det. I stedet for at dyrene fodret bliver sendt ned i jorden, bliver lavet til kul, som videre bliver til olie. Når dyrene bliver sendt ned, er der stadig carbon i dem. Ja. Og så har vi også taget her, eller så har jeg også taget havet. Det er en fin balance. Der er en fin balance med havet. Der bliver sendt CO2 op, og der bliver sendt til noget CO2 ned. Noget CO2 bliver sendt ned til havbunden, så planterne kan indtage CO2. Det sidste del er så menneskets kredsløb. Skorperne er naturlige menneskelige ting, for det er også som starter bål, eller starter en grill op, hvis vi ikke griller op bålet. Ja. Og det er alt det bliver solgt, som bliver udåndet af skorperne, der bliver lavet til fossile brændstoffer, og fossile brændstoffer hjælper os mennesker til transporten og industrien. Ja. Og så den sidste ting, det er geografi. Jeg har de sidste ting i biologi. Og jeg har skrevet en mindre figur, den der er nedenunder den store figur der. Det er sådan en proces, vi ser om fotosyntese. Den første proces starter ved solenergi, altså som kommer fra solens stråler og varme. For det vil ske en fotosyntese, vil vi skulle bruge planteceller, som indeholder grønkorn og mitokondrier, som er en vigtig del af den biologiske proces, nemlig fotosyntese. Det danner en biologisk energi, der danner en cirkelproces.
H2O, som er vand, og CO2, som er en naturlig forurening, f.eks. olieudslip og andre forureningsstoffer, som fortsætter med C6H12 plus O6 plus O3, som derefter fortsætter til dyrecellen, som bagefter går videre til varmeenergi, som er den sidste og vigtigste ting i den biologiske fotosyntese. Yep. Og så går vi videre til kilder. Og disse drivhuseffekten, som bliver dannet ved hjælp af sollyset. Nogle af solens stråler reflekteres ved jord, hav og atmosfæren. Det er cirka halvdelen af solens stråler, der bliver absorberet og varmer havet, så det får en fast temperatur. Når det betyder, at det bliver absorberet, betyder det, at du har en sort tråd, der bliver absorberet hurtigere, fordi den trækker varmen længere tættere ind på kroppen, så den er en fast høj temperatur. Så det er derfor ikke så godt at have på om sommeren. Ja. Og figuren viser også, at der er nogle form for varmebølger, det er de røde på figuren, som følger sådan opad. Ja. Og varmebølgerne er med til at hjælpe solens stråler med at blive absorberet. Det kaldes også for infrarødstråling og bliver absorberet og udsendes fra jordens overflade til oceaner og atmosfæren. De fleste infrarødstråler bliver absorberet og genudsendt til atmosfærens drivhusgasser, som kommer fra skyerne. Den processen viser os, at atmosfæren holder på varmen. Det vil sige, at hvis du for eksempel sidder i et drivhus om sommeren, vil det have en højere temperatur, da det er indelukket rum, og vinduerne hjælper med at holde på varmen. Ja, det var det.